Jonas, I skal spille landskamp mod Tyskland. Hvordan kan det egentlig være, at badminton også spiller landskampe? Ja, det kan man jo godt spørge sig selv lidt om. Det er jo en individuel sportsgren som udgangspunkt, men vi stiller gerne op for landsholdet, når muligheden byder sig. Det gør den her onsdag, torsdag og fredag i tre forskellige byer i Tyskland, så det bliver spændende at se. Og personligt får jeg også spillet nogle kampe med min nye marker, Mads Conrad. Det bliver helt sikkert spændende. Nu du lige nævner det nye markerskab, hvordan går det egentlig med jer? Jo, men det går godt, synes jeg. Vi er kommet godt i gang, og vi har ikke rigtig spillet nogle turneringer nu, så det er svært at sige noget om, hvordan vores niveau er. Men jeg synes sådan, på banen og uden for banen fungerer vi rigtig godt sammen indtil videre. Ja. Du er så også kaptajn for det her landshold. Lidt om den mentorrolle, som vi også har talt om tidligere, du skal have. Hvad betyder det for dig, at du er udnævnt som kaptajn? Jo, altså jeg blev da lidt overrasket, at jeg så det, men det er da en udfordring, og jeg glæder mig helt sikkert til at skulle være med til at måske løfte nogle af de andre også videre frem. Og ja, min mentorrolle, det passer mig egentlig fint, også de næste træninger. Og så er det rent sportslige. Hvad kan vi forvente af nogle landskampe mod Tyskland? Hvad er det for et landshold, vi stiller med? Jamen, vi stiller ikke i absolut stærkeste. Peter Gade og Mathias Bro, Carsten Mogensen og så videre. De tager selvfølgelig ikke med derned. Så vi stiller med et hold, som ja, vi skal spille godt for at slå dem. Og jeg tror, det bliver nogle tætte kampe i hvert fald. Men lad os håbe, vi alle kan spille alle tre kampe, så tror jeg, vi kan vinde alle tre kampe. Og jeg går lige tilbage til din mentorrolle, for det er jo et relativt ungt hold. Ja. Hvad får sådan nogle unge spillere ud af sådan nogle kampe, tror du? Jamen altså, det er trods alt en landskamp, og det er noget specielt at repræsentere Danmark, ligegyldigt om det så er en venskabskamp, eller hvad det er. Det jo flere kampe man får af den slags, jo mere overført bliver man også, når man skal ud og spille de store ting, som Super Cup og Sydhjemmecup. Tak skal du have. Slut.